Goddag, og så starter vi med at tage en lille tog af vores drikke. What the fuck? Vi drikker øl. Tada! Yes! Så det vi gør, at vi finder et sted, hvor vi skal bo. Er det ikke det, vi gør? Jo, vi skal selvfølgelig starte med at hugge noget træ. Så hvis du starter med at hugge i det der frække træ der, så starter jeg med at hugge i det her frække træ her, som er lidt mindre. Ja, det kommer til at klart. Getting good. Har åbnet en ny. Ja, du kan også åbne dit inventory, så får du også en achievement. Den tror jeg bare, du har fået, mens vi sætter op til. Nej, det tror jeg ikke. Ja, okay. Det er virkelig sådan, altså hvis jeg lige pludselig ikke begynder at sidde og snakke, Michael, så må du virkelig sige til, for jeg skal virkelig huske at bruge push to talk. Ja, det skal jeg da huske. Okay. Ja, la. Kæft med det tager sgu lang tid, der træ her. Jamen se, der er en gris derovre, den går jeg lige over nakke. Nej, lad være. Skal vi ikke bruge den til senere? Vi bruger grisen til senere. Der vi finder en anden gris. Okay, fair nok. Ja, okay. Og der er også kul derovre på den anden side senere hernede. Prøv at kigge det. Jeg har set det. Money. Ej, ikke money. Der er masser af penge i kul, der er der faktisk. Det er der faktisk. Jeg tror også lige, jeg skal lave en økse. Myg, det er også herinde. Jamen, jeg har også en vildt irriterende lille lortefly, der var. Lille lortefly. Det er simpelthen et lille bitte fly rundt omkring mig, altså. Lige et SAS-fly, der kommer passerende foran min skærm. Okay, det er mørke træ der, jeg kan se ikke lystræ. Jamen, der er også noget birketræ rundt omkring, tror jeg. Ja, det ved jeg godt. Så det kan vi også bare hugge og så bruge sådan en skål eller den. Tilbage med jer. Kom til at smide stik ud. Jeg starter zoome ind på dig. Din frækker, det er så frækt, når du står der ved bedre bord der. Hold kæft. Okay. Svømme. Men Michael vi har allerede fundet ud af sådan nogenlunde, hvor vi vil bo henne, og det kommer nok til at være højst sandsynligt ind i det her lille område her, hvor der er det her lille vandfald. Så er vi den der bjergside der, og så er vi en lille smuk skov herovre for det blomster. Er det her på hardcore eller ikke hardcore? Det her, det er på normal, tror jeg. Ja, okay. Ja. Det håber vi. Det er fordi, det er så svært at hugge træ, så det er bare hardcore, det. Ja, right. Ja. Og der er en ko derovre også. Jeg skal lige se, hvor mange køer der faktisk er, sådan de kan vurdere, om der er nogen, der skal slås ihjel. Nogen, der skal ofres til guderne. Til guderne. Ja, der er 4 køer, så jeg kan godt slå 2 af dem ihjel. Ja, det gør det bare. Eller det ved jeg så faktisk ikke, for jeg ved ikke, om det er intet køn, eller om det er Gud. Jeg kan risikere, at jeg slår begge hænder ihjel, og så er det kun... Jeg ved det ikke, jeg tør ikke. Prøv at slå en hand og så en hund. Jeg kan jo ikke kende forskel på dem, det er det der problemet. Hvis jeg så bare kunne det. Jamen jeg går lige ned og rager dem lidt i røven her. Ja, det gør det bare. Sådan der, så kigger vi lige, den der har en pat, og det har den der også, og det har den der også, og de er alle sammen kvinder. Eller hermafroditter. Nå, det er ikke engang Nå, der var det. Jeg kan godt, du har en økse. Skal jeg bare begynde at gå op, og så ligesom mine ind i siden af bjerget? Det bestemmer du dig selv. Okay, fanden. Nå, her var de. Jeg begynder så småt at lave vores lille outpost. Satan, jeg kan ikke komme op. Sådan der, fuck, det var parkour jump, det der. Eller ikke. Og min FPS dropper hænger. Hang on. Sådan, nej, jeg skulle lige skrue lidt ned. Til 4 render distance, så nu har jeg 60 FPS. Okay, der er ikke så mange lystræer omkring. Eller de der birkes. Eller de det er birketræ, Michael. Ikke birkestræer. Det er det mig der skal dræbe det den tidspunkt. Det skulle til at være, og man kan ikke fange dem med en hånd. Myg er i det hele taget bare nogle små bæster, der burde udryddes. De burde bare få samle dem af, det er ligesom bare samle dem alle som i en stor kasse, og så tage en flammekaster i en granat, sådan i... Så er det okay, det. Det er overdrevet. Hvad med at vi siger, at Ebola skulle kun gå ud over myg? Så vil de bare ligge der og dø, bløde ud af samtlige huller. Ja, det kan man også godt. Ligesom kvinder gør en gang om måneden. Nu får vi aldrig nogle pigeseere. Parkour. Oi. Jeg skal lade mig holde push to talk ned. Det er bare en bane, jeg har. Jeg skal kun bruge det er altid... altså sådan. Er nogen... Nå. Fuck er du? Jeg står hernede. Nå, der er noget.
Jeg står og miner lidt i den her. Der er også kul her om bagved. Skide godt, det må du gerne hugge, hvis du har en pickaxe. Nope. Jeg har faktisk... Du har meget træ, har du ikke? Jeg har trænet de der normale, og så... Jamen, du må gerne komme herned med det, sådan jeg lige kan lave nogle tools. Det er tænder, der kun mørke træer. Hov. Er du en racist, eller hvad? Nej, jeg ser bare, det er bare irriterende, det er ikke det der lys. Ja, Og der er du. Gjorde man lige ved, at man reddede den lige. Ja, det går bare godt. Jeg havde også 10.000 tons problemer med at komme herop. Jeg havde kun 2 forsøg, sådan. Sådan der. Så må du rigtig gerne give mig... Jeg Ja, får tak. også bare dem her. Tak. Jeg lige meget været, nej, jeg har ikke bare nogle flere. Hop! Der er noget derovre. Det var lidt overdrevet af dem alle sammen til sticks. Sådan der, så er 25. Jeg kører zombie eller her nu under jorden. Sådan der, så er der 2 sten pickaxes til hver, og så laver jeg også de 2 svær. Der er lyst, ja. Det var sådan, når jeg laver ting i crafting table, så bliver jeg ved med at fucking at trykke på noget forkert, sådan det hele, det kommer til at ligge lort inde i mit inventory. Hvor fanden gik du hen af? Ja, jeg er ude og hugge. Så jeg kommer igen om lidt. Fair nok. Men basically målet ved den her serie, som Michael og vi nu kommer til at lave, det er, at vi bare skaffer... Hej Sammy, du brænder jo. Au, for sanden, gå væk med dig. Gå væk. Dø med dig. Dø. Så dø der med fucking hånd. Fuck, sker der? Ja, der er zombie, det er begyndt snart med mørk jo. No. Så der kan jo zombie og alt det der. Ja, men basically, som jeg sagde før, målet ved den her serie, som Michael og jeg laver, det er, at vi basically bare skal til the end, og slå den ender drøjel, og så slutter serien. Så mere er der ikke over det. Altså, vi skal selvfølgelig nok tage tid til at organisere ting og gøre ting pæne og så videre. Og kommer du ikke lige til basen? Jeg kan give dig et sværd. Jo, men der kommer zombier nu. Jeg kommer tilbage nu. Høj! Så nu skal vi til der parkour igen. Nu går der Det magter jeg ikke. Nu går der ninja over Michael. Nu går der... Ja, det gør det faktisk nu. Lige sjovt nok, du nævner det. For så se. Ja, parkour og det hele. Mixed martial arts. Skal jeg bare lave der? Jeg har masser af træ. Det må du meget gerne, min dreng. Ja, må jeg få en eller anden. Okay, hvor meget er det egentlig, jeg skal bruge? Der. Ja, det er fint, Dennis. Og hvorfor klikker du på? Kunne jeg ikke bare tage dem alle sammen ud? Eller klikke på det, så tager man alle sammen ud? Der kommer zombie, Skal der. Ja, det er dit bøs. Okay, den røg i hvert fald. Sådan. Nå, det er forkert side. Ja, bare lad den sidde der indtil videre, det er fint. Ja. Vi skal lige have nogle torches. Skal jeg lave nogle... Jeg har nogle... Jeg har. Okay. Tak for en kul. Ja, det var da så lidt. Så tænker jeg, at jeg kan lade en pickaxe her, og så hjælper du mig med at udvide det her sted her. Så skal vi lave nogle kister og så videre. Og der vi kommer til at bo resten af serien. Ja, så vi kommer til at lave det større og så videre, ja. Indtil videre. Ja, det bliver godt set det her indtil videre. Altså, jeg ved ikke, om vi skal prøve os at gå efter måske at finde 3 weather skeleton skulls, det vil sige, det er nogle skulls, vi skal skaffe weather skeletons i nether, og så vi skal spawn the weather ham selv. Ja, det kan jeg bruge et eller andet tidspunkt, siden han er. Ja, det er et mega OP monster, den er vist meget stærkere end Dragon. Jeg har ikke styr på det, faktisk. Og så er der kæft som her derude, mand. Jamen, det er pisse irriterende, kan de ikke lukke røven? Nå. Det virker nok ikke, det der er det. Jeg skal lige have en snip af min øl. Du må også gerne drikke noget af din sodavand, altså. Ja, jeg har stadig en... Jeg er ikke så meget tilbage, og så har jeg en til. Så er jeg du er bare back totalt op. Ja, og så når jeg bliver tørstig, så har jeg lige nogle ekstra med. Så er det... Skidesmart. Jeg burde også have sådan et øllager, sådan liggende under min ting, så jeg bare kunne trække dem ud og bare øl over det hele. Eller Dennis har bare købt sådan en mini køleskab lige under bordet, og så de her de der små dåser der. Og så er de til weekenden. Pissegod idé, det spørger min mor, det kan uden at folde op der. Eller det behøver sikkert tilladelse fra dem snart, fordi jeg fylder snart 18, det er du jo. Jeg er jo 18, så... Din heldige lille satan. Og min egen visekort. Ja, det fandt mig også heldigt. På hvad? 5.000 kroner?
Indtil Jeg videre. vil sidde og reklamere for dine penge på YouTube. Det er godt nok klart. Nej, bare. Snydt, jeg ved det ikke. Jeg driller bare. Hvad, jeg skal jo holde kul derop? Så jeg ville blive fascineret, hvis du havde præcis 5.000. Altså ikke noget 0,0, et eller andet, 1 eller 2. Du havde præcis 5.000. Nej, 5,999. Og var 5,99999. Okay, jeg udrydder det her. Ja, vi skal have ændret væggene til det der træ der. Og så det mørke Eller træ, kan det ikke være vinduer i kistevæg. det tidspunkt deroppe? Eller vinduer her, eller hvad vil jeg lave der? Altså vi kunne sætte noget træ der, og så kunne vi så lave et kæmpe vindue herhen, og så bare udvide det her til at gøre det mega stort. Ja, det ser pænere hen indtil videre. Det var lige sådan her, hvor langt. Ja, lige spænde ekstra pickaxe til Okay, det der er vandfald her, kan du se. Så jeg tror ikke, vi skal skrive længere hernede. Ja, der tænker jeg, bag ved vandfaldet, der kunne vi godt sætte et vindue. Det kunne være så helt... Ja, så er det en kæmpe glas. Ja. Okay, det er... Funny. Der er nok mange af jer, der tænker, men så hold da kæft, Dennis, hvorfor filmer du ikke med en texture pack? Og det gør jeg simpelthen, Jeg kan svømme, jeg kan svømme. at det ikke Okay, magter det. hvor skal jeg sætte den? Der, sådan. Fuck. Nå, lige meget. Dumme vandfald. Dumme med vandfald over det hele. Nå, der er skuld deroppe. Ja, men jeg prøver at få fat i det. Jeg tager bare det guld der her. Skeleton, gud. Jeg skal fandme ikke til at fuck med os, så bliver jeg sur. Bare lave en stone slab. Men det har jeg allerede. Det er bare, at skeleton-stige, det hele taget bare nederen. Okay, hvor meget kul har vi egentlig heroppe indtil videre, siden vi har kun fundet her indtil videre? Vi har utrolig meget kul. Jeg skal lige tjekke, hvad for et biome vi... Hvad er det for et biome vi... Det kan ikke... Jo, Extreme Hills. Fuck, hvor fedt. Gud, Michael. Michael, du er også muligt. Jeg har det. Bare rolig, jeg har det. Det lyder så frækt, det der. Jamen, det er fordi, det der vandfald derude, mand. Det provokerer mig. Det provokerer dig. Den idiot provokerer mig. Gud, det ville være sådan noget, hvis jeg modtog en Steam-besked eller et eller andet nu, så ville jeg fandme blive sur. Kan I så holde kæft derude, i Nina Zombie? Dø med dig. Dø. Sådan. Skide godt. Jeg vil lige bruge en pickaxe til det. Trappe. Ja, jeg har tvært til det der. Ja, det var da en god idé at bygge en trappe der, så kunne vi bygge en overetage. Det var da en fucking OP idé, Michael. Ja, så skal jeg også passe på vandfald heroppe, eller sådan. Jamen, det er udenfor der. Vi skal bare grave lidt længere Okay, kan jeg få det tøj, så der lyser? Det var et stykke sand. Det var et stykke sand, undskyld. Ja, bare så er det fint. Skide godt. Jeg skal lige sørge for, at der ikke spawner monster herinde. Det var alt noget. Ja. Der gik min en i stykker, så jeg er en tilbage, ja. Jamen, jeg skal nok lige sørge for at bække os op på pickaxe, så. Det gør det bare. Noget der er jord heroppe, simpelthen. Sådan der, nu har vi 3 milliarder. Jeg har ikke engang talt på, hvor mange. Jo, vi har 3 ekstra. Så er der lidt trappe indtil videre. Hov, skal vi lige lave 2 trin? Så lige for, at der er noget orden på mit inventory her. Så er det fint, Dennis. Prøv at se. 2 trin op, hvad?